nu har jeg trykket på den her, så trykker jeg her. Så kan jeg ligesom redigere selve der. Udenom. Hvis jeg klikker her, så kan jeg redigere det. Men nu kan jeg redigere det her udenom. Og her der går det ligesom ind på det der pil med tøjet, så det er, der skal vi lige passe på. Så nu går vi ind på viskeleder, så vil jeg bare en størrelse her, så tager jeg stor, fordi at det er det. Og så, ja, så visker jeg egentlig bare ud. Jeg kan ikke gøre det her, fordi så vil det der blive slettet. Så jeg klikker lige over på det der igen, hvis jeg lavede der fejl. Så visker jeg ud her. Jo. Viske ud. For jeg viske ud. Ja. Det var det. Og så fjerner jeg det her. Og ja, så kan jeg egentlig bare fjerne det, jeg vil. Så er det. Så går jeg så op i filer. Ja, filer, og så gemmer jeg billedet. Og så, ja, det var egentlig bare det, jeg ville vise jer. Ting. Så.